Hej, jeg hedder Anna. Jeg har sammen med min forretningspartner Christina valgt at opstarte en selvstændig forretning. Vi har lært hinanden at kende på CBS, hvor vi har læst Business and Development Studies, og vi har et par års erfaring på arbejdsmarkedet. Vi drømmer om at kunne gøre en forskel for andre mennesker og samtidig gøre det til vores levevej. Og her kommer vores projektidé. Handicappede, fysisk eller psykisk, kan være fuldt ud arbejdsdygtige. De kan da starte egen virksomhed med lidt hjælp. Dette sparer staten for penge til overførsler, og det giver meningsfuldhed og livskvalitet for den handicappede, og samtidig giver det resultater på bundlinjen for virksomheden, der ansætter dem eller gør brug af deres ydelser og services. Det er triple bottom line, win-win-win for alle parter. Velfærdssamfundet under pres, der er økonomisk krise, høj arbejdsløshed og dermed mange på overførselsindkomst. Samtidig hersker der en principiel trosbekendelse i samfundet om, at velfærdsstaten betaler det hele. Man tager velfærden for givet med sætninger som, det skal man da have. En målgruppe, man kunne afhjælpe overførselsindkomsten med, er de handicappede, som både kan og vil gøre en indsats på arbejdsmarkedet, men som lige nu ikke kan rummes på grund af dogmer, som at det kan de nok ikke finde ud af, eller det kan jo ikke lade sig gøre. Der er imidlertid søsat rigtig mange initiativer på området for statslig regi, blandt andet Arbejdsmarkedsstyrelsen, Erhvervsstyrelsen, Jobcenter, kommuner, og også for privat regi, blandt andet Center for Aktiv Beskæftigelsesindsats, Specialfunktionen Job og Handicap, Danske Handicaporganisationer, virksomhederne Specialisterne, Alle Håndekøkken og mange flere. Men ingen af dem måler på, om indsatsen rent faktisk virker, om de handicappede kommer i ordinær beskæftigelse og skaber værdi for dem selv og samfundet. Det vil vi leve op på. Først vil vi afdække dette hul i markedet ved at undersøge, om indsatsen virker. Vi vil lave en cost-benefit-analyse og vurdere velfærdsgevinsten. Vi vil interviewe organisationer og virksomheder og de handicappede selv bag indsatserne, og der vil udkomme en bog med resultaterne og best practice. Bogen vil indeholde en metode og værktøjer til, hvad der virker i forhold til at fastholde handicappede i ordinær beskæftigelse. Dette værktøj kan bruges af blandt andet jobcentrene, som så kan måle deres beskæftigelsesindsats over for alle marginaliserede grupper. Hypotesen lige nu er, at blandt andet mikrolån til handicappede, så de kan starte selvstændig forretning, virker, og at når der tager udgangspunkt i de handicappedes kompetencer og virksomhedernes behov og efterspørgsel, og ikke samfundets barmhjertige placering af dem i nogle vilkårlige stillinger eller beskyttede værksteder, ja, så virker det. Vi vil på denne baggrund opstarte en konsulentforretning, der skal facilitere samarbejde mellem jobcentre, organisationer og virksomheder og de handicappede, og som skal hjælpe med at skabe værdi og jobs, nye socialt innovative virksomheder, initiativer, netværk blandt handicappede job, blindskriftkampagner, såsom ansæt dog en spasser, har vi tænkt, en jobbank til handicappede og mikrolån. Med tid vil vi selv kunne ansætte handicappede til at varetage nogle af funktionerne i forretningen og dermed blive en pro-profit social-økonomisk virksomhed. Vi vil bringe individet tilbage i centrum i stedet for staten, og vi vil remobilisere selvstændig drivkraft og virke. Det gør mennesket lykkeligere at leve et meningsfuldt liv, hvor man udnytter sit potentiale og ikke bliver placeret på passiv forsørgelse. Vi vil gøre handicap til en styrke, som det ses i f.eks. specialisterne og telehandelshuset. Men vi vil samtidig også være en del af et paradigmeskifte, hvor det dels bliver almindeligt accepteret, at man selvstændigt kan skabe sit eget liv, uanset livsstatus og upåagtet af statslig indflydelse. Dels at det bliver accepteret, at man sagtens kan gøre gode ting og tjene penge samtidig. Do good and make money er et overset vækstfaktor i Danmark, blandt andet grundet janteloven og før omtalte velfærdsstatstagen for givet. Det vil vi gøre op med.